Din seertal er fandme godt efter, du startede på RP, mand. Det er fandme fortjent, og tak skal du have her, mand. Jeg synes også, vi giver den gas. Vi har kørt med politiet hele formiddagen, fordi jeg skulle have en taser. Og så har jeg kommet til at pege gunstop i ansigtet på nogle kriminelle, som åbenbart er venner med, med rockerne. Jeg kom til at pusse rockerne på nogen, de kendte. Det var ikke så godt. Hvor fanden i helvede er jeg hen? Jeg skulle ikke vant til at være i det hud her, mand. Jeg kan da ikke finde hjem for helvede. Hvor fanden er jeg henne, mand? Jeg skal sgu lige op til de flinke gutter, der lige at fikse min taxa. Hey, kollega. Du står sgu da ikke og drikker i arbejdstiden. Nej. Så chefen sgu ankommer. Det er mig, der ejer det taxafirma. Det ved du godt, ikke? Undskyld, det vidste jeg sgu da ikke. Nej, du må sgu ikke stå og drikke i arbejdstiden. Du kan se tydeligt, hvor fin min taxa den er. Det er fordi, jeg kører ordentligt, ikke? Jeg håber godt, man må ryge. Ikke, du kan se skjorten. Det er jo sådan, man har på, når man ejer helt lortet. Kør lige ordentligt, Palle. For helvede, Palle. Det går sgu ikke, du kører sådan. For helvede, du skræmmer sgu da kunderne væk, hvis du kører sådan der. Jeg er jo så ny job, jo. Du er ny job, eller hvad det er? Du er lige blandt sig? Ja. Jeg synes ikke, taxa mig kan snakke om, at du har blandt sat kåre med den hat på. Det kan godt virke lidt fremmed over for kunderne der. Nå, men det er fordi, jeg har sådan en grim frisyr. Nå. Jeg har rødt hår. Nå, det er jeg sgu da også, men jeg tager da ikke nogen hat på. Ej, du afblejer det bare i stedet for. Nej, det er sgu bare naturligt hvidt, du. Nå. Så, ja. Jeg kan godt fortælle jer, mand. Jeg blev sgu... Hej, Palle. Ja, jeg fik sgu lige noget forlygter på. Ja. Nå, men det kan I lige snakke videre om. I skal bare lige, Palle, lige passe på med at være lidt for grov i det, når vi er heroppe med pilleboks. Vildt nok, der holder tre taxaer heroppe. Det er sgu sindssygt nok. Hvad fanden er Yoda, det der? Ja, det var sgu da ikke Yoda. Hvorfor fanden er han også blevet krællemand? Hold da kæft, mand. Hvordan fanden er du parkerer? Hvordan parkerer han det her? Hvad lever han for regning også, eller hvad? Ja, det skal da en flot ambulance, er det ikke? Og det er sgu lidt vildt nok, at han parkerer den der, det synes jeg er frisk nok. Kører du lige ned på indpavn en gang, ikke? Så har du gjort ham en tjeneste. Jeg skal nå en ligevogn, hva'? Du kan sgu da ikke holde det over i et skrattevogn, for helvede. Hvad siger du til mig? Hvad er det for en trøje, du har på? Må jeg lige se den trøje, der? Kan du lige fortælle mig lige ting? Vi må ikke holde, jo. Ja, kan du lige fortælle mig, hvilken farve det skilt der er? Kan du fortælle mig, hvilken farve det skilt der er? Ja, den er da rød. Ja, den er rød. Kan du lige fortælle mig, hvilken farve taxien er? Kan du fortælle mig, hvilken farve kantstenen er? Jeg ved sgu da ikke, hvorfor en farve kaste. Jeg går da ikke og kigger på kantsten. Jamen holder han på kantsten, måske, hva'? Du kommer da ikke at tro os. Virker du troende, eller hvad? Det er sgu da ikke ulovligt at holde på vejen, hva'? Nej. Den er ulovligt at holde lige om. Ej, nu holder du... Ej. Prøv at, kammerat. Du skal ikke komme her og være voldsom. Det skal jeg. Åh, hvad satan! Åh, for helvede! Åh, for satan! Skal du ikke bare slå mig ud af det blå? Hold da kæft, du giver kraft i munden. Du slår satan med hårdt, mand. Det var ikke bare en flue, det der. Ej, jeg kan godt. Ej, jeg har sgu undskyld. Det skal jeg have en cigaret på. Jeg skal sgu lige have spøj på det der. Puh, er du. Ryger jo kraftig også, når du siger, at jeg skal skorstede. Men ikke nok, eller hvad? Nej, jeg skal sgu lige have en ekstra spøj oveni, tror jeg. Puh, der lå sgu... Der sad sgu en flue der. Så står I med ude på vej, og I er kraftig, men... Du står sgu da også selv ude på vejen, din idiot, mand! Jeg kan også... Jeg er ikke til siden, mand! Og så er du sokker i sandaler, mand! Det er sgu da helt usædvanligt, jeg har set i livet, du! Det er kraftig, mand! Du spiller ikke op, mand! Du spiller ikke op, mand! Du skal ikke... Du skal... Ja, virker du troende? Det synes jeg, jamen, er en god idé, kammerat! Nu slapper du lige helt af, ikke? Kan du se det her, du? Det er has op! Det er has op! Kan du se, hvad der står på dørene af de biler der står der... Hands up for helvede, der snakker til dig! Hands up! Ej, det skal jeg sgu ikke bajer på, der. The cab driver is carrying a sidearm, he's not afraid to use it in self-defense. Hvor fanden står det henne? Det står sgu da. Kom lige, prøv lige at gå der og kigge der. Så lige frem og kigge. Så læser du lige, hvad der står på bagdøren der. Ja, der er godt nok en rids midt i det. Hvad fanden? Så skal jeg sgu da have en... Der skal jeg sgu da have en pistol, jo. Der står sgu da sådan en mongol chauffør der, jeg ikke kan finde ud af at bruge sit våben. Hvad siger du? Jeg bruger sgu da ikke mit våben, mand. Jeg bruger det til selvdefense. Du bruger sgu da dit våben, mand. Du har ved at stikke mig ned med en kniv, mand. Du er da blevet fuldstændig tosset i lov, mand. Ja, mand. Nej, fuldstændig ikke. Ved du hvad, jeg skulle komme? Er der nogen, der giver ringe efter politi her engang? Ja, jeg ringer sgu. Du har ringet det. Jeg spiller godt, at du kan ringe på dig selv, hva'? Du kan jo ikke tro med et kniv for selv. Nej, jeg skal da ringe på jer, mand. I må ikke holde det her, jo. Du kan da ikke stå og tro med et kniv. Det giver da ikke ret til at være voldelig, mand. Skal færdig. Så er det hands up, mand. Så er det hands up. Så står du sgu stille. Jeg giver ikke sige det igen. Så stille din kokenæpper. Så er kraftedet, man står din... Du står stille nu, kammerat. Jeg skulle lige til at give et varsel. Skulle op i luften nu. Giver du da bare en kugle i hovedet, mand. Du kan sgu ikke trække våben på os. Det er en standstik. Det er jo ikke en parkering. Du vil lige godt lige have op. Ja. Du skal ikke stå og roe dine lommer. Jeg ved ikke, hvad du har gang i, om du har et eller andet våben eller et eller andet. Jeg kan sgu lade brænde ham, mand. Kan du gå ned på knæ? Ja. Vi kan sgu ikke brænde folk, det er sgu da pisse ulovligt. Kan du gå ned på knæ med dig? Ja. Surrender for helvede. Lige offensiv nok at stå her, måske. Du kan godt surrender. Surrender. Det er da sagt. Og sæt dig nu ind på knæene, mand. Ja. Så er du sgu surrender for helvede. Surrender. Skråstrej surrender. Du ved, surrender der. Ja, så det er sgu ikke surrender. Det er kraftigt mest yndeligt at se det i mit liv, det der. Prøv at kammerat. Det går altså ikke, du gør det der ved os andre taxichauffører. Vi prøver bare at passe vores arbejde. Jeg skal lige have en smøg. Det er taxaholdpladsen, ikke? Jeg tror, jeg skal ud og finde noget skrald. Ja, kunne du lige lave noget, ikke også? Så bliver han sgu lige sat på plads, hva' chat? Ritter under goals. Ej, det var fandme vildt, det der. Lige at lave has op, du, på ham. Når han trækker sin kniv der og spiller smart, du, så kraftedeme, du. Så trækker Ritter bare sin guns, du.
Det er kraftigt, hvad lækker du. Det er ikke noget, der skal komme her og spille smart. Det kan jeg godt fortælle dig nu. Ej, den ser jo fandme ud som ny, mand. Det var da helt sindssygt. Her. Den her dør, den var jo helt løs, den røg sgu af. Ja, det kan jeg kraftigt, men jeg kan også se. Hold da kæft. Jeg synes, ja, at den sad... Lige... Nå, ja, nej, det er fint. Nej, du ved, jeg skulle lige ind og tjekke, om alt var, som skulle være, så... Ja, så kan det godt være, det bare mig, der er stærk. Det ved jeg ikke, den røg sgu af. Du har også nogle store arme. Jamen, det er alle de biler, jeg reparerer. Jamen, hvorfor du ser ovenpå den? Det har den godt af det, eller hvad? Så for helvede. Prøv at bruge det Brown Terror, der ringer 2 sekunder. Jeg kunne da det, Riller Skogus. Hallo, are you busy or what? Yeah, my car is getting fixed on the workshops. Can you be down here in 10 minutes? Yes, if you send me GPS's coordinates, I'll be there in a hurry. You only need to be here in 10 minutes. In 10 minutes? Yeah, I can do it in 10 minutes, easy. She has taken the door off my car, for helvede. Hun står på min dør. Der mangler en dør i bilen, forstår du. Så har hun gang med lige at fikse den, men hun ser sgu meget godt ud, der, men altså, jeg skal lige have lært det skibet. Be careful. Hvad tænker du på? She's a very powerful lady, ja. Jamen, jeg tænker også, hun er skigod til at... Jeg har været en i byen, der har en lyserød taxa. Ej, nu den dør... GPS should be down here in 10 minutes, okay? Yes, that's a deal. Deal taken. Yes, deal taken. Yes. Det er godt, du har jo. Hold kæft, det var sgu Brown Terror. Vi skulle lave noget totalt lovligt noget her lige om lidt. Yes, hello? Hello, my guy. Sorry. You know the area, ikke også? Jeg know the area. From here, huh? Ja, men folk hernede, de er sgu powerful. Det er de sgu. Det fik jeg lige op på, hende der ladyen der oppe på mekanikeren der. Ja, Lizzie, ja. Ja, det ved jeg sgu ikke, om hun hedder, men hun har lyst hår. Er det fint nok her? Ja, ja. Gør jeg noget lige låse og lort det derinde i... Sådan der. Jeg tager lige en smøg, inden jeg går ned i det her. Stop for helvede! I'm innocent! Ah, you just wait for the cops, I don't know. Okay. Sorry. Jamen, I've never tried before, you know. See it's gonna be like 5 minutes. Don't you need your mask on, eller noget? Yeah. Det er ikke fordi, jeg har prøvet det her før, men jeg har tit stået og grint af dem dernede, der stod på den anden side af vejen. They know my name already, when they see me. Okay, ja, det er fint. Det kan genkende de fine mavemuskler, du render rundt med det her. Det er sikkert en hver mand, jeg siger. Hold da vagle. Det er så fucking godt, det her. Yeah. Det bliver fucking godt. Ja, jeg står bare. Ikke noget, jeg siger ikke noget. Jeg står bare og hygger lidt, du ved. Okay, thank you. Hvad vil du hen? Ja, du går bare ind forbi os alle sammen. Vi står bare i kø, det er fint nok. Jeg går bare ind i en bank, men der bare står 5 bankrøver. Og så kan jeg lige komme forbi her. Jeg tror bare, du skal stikke af nu, hvis du skal nå ud af det her, inden du ikke bliver indklædt. Jeg må ikke være med i, du. Sådan en idiot, han kan tydeligvis ikke se en ski. Jeg tager lige en smøg mere, du ind. Altså, hvis jeg havde set 5 maskerede mænd inde på et bank, så var jeg sgu nok gå den anden vej. Til at sætte penge ind i banken, for fanden. Du kan sgu da se, han har en pistol for helvede, så går du sgu da ikke ind igennem. Det så jeg sgu da ikke, før jeg kom herind, mand. Så kigger du sgu da ikke ordentligt for dig. Helvede, når jeg ikke har set. Må jeg putte penge i banken? Ja, dude, I don't give a fuck. You can rob even more money, sådan her. Jeg ved kraft heller ikke, hvad der foregår. Og det skal du sgu ikke gøre for mig, det der. Det gider jeg altså ikke. Jeg ved sgu ikke, hvad der foregår. Jeg skal bare have en smøg en gang. Du bliver kraftig med at stresse dig igen. Så sæt dig ned, kammerat. Du skal ikke begynde at vælte rundt og slå mig igen. Det giver sig ikke. Ja, det er kraftig, vil du. Sæt mig lige ned her. For helvede, det er godt. Jeg starter lige sådan her. Der er bare så mange gidsler her. Det er jo fuldstændig sindssygt. Hold kæft. Hvad foregår der? Har du kidnappet Rilo? Knapper dem alle. Hvad gør vi? 2 biler, eller hvad gør vi? Ja, men jeg ved sgu ikke, er det den her? Jeg kan sgu op, at det er min kar. Det er min, den her. Yeah, here is your time to shine, huh? Do you want some of the other idiots with you, eller hvad? No, wait, don't go yet. For helvede, jeg er pisse bange. Jeg er sgu ikke vant til at være sådan noget crime her. Just ask the cop whenever he's ready. You go to the cop and you ask, are you ready to go, huh? Ja, sæt som GPS, så... No, we don't need you. You gotta get away. Nå, for det er sgu nemt nok. Ja. Jeg kan bare se her, du. Hallo? Der kraften viser det. Hvor kender du mig fra? Jeg kan sgu nogle tricks, du. Bare vent og se her, du. Nå, hvad så, Middle? Jeg har lige politiseren efter mig. De kører sgu godt lidt hurtigt, den her gamle møgspand, den kan. Ja, politiseren. Der tog vi røven på ham, du. Kan du se det? Nej, det gjorde han så godt nok ikke helt. Det er sådan en like it, ej. Det er ikke klogt, så der er spørgende. For helvede, jeg er sgu kære, drenge. Den kan sgu ikke køre hurtigt, det gamle lort. Jo, det kan den. Du skal bare presse den ud i, op i omdrejning. Jeg kom. Jeg kører der for fuld smerte, den er bunket helt op i bowleren, du. Altså, jeg kender et lille godt sted her. Skal bare se her. Ja, please get out of here. Er det ikke et godt sted det her? Det bliver vi skudt på. Nej. Der er nogle grønne naber en gang imellem, der godt kan få... Vi er sgu væk. Almost did it. Maybe they come... I think it was one of your friends to help us. Okay. Skal I bare se her, du. Er vi væk, eller hvad? Jeg forstår ikke helt. No, not yet. Jeg har ikke tid til at kigge bag. De er bag ved os. Hvis du ikke har kørt ud der, man, så har de ikke fundet os. Jeg gør det så godt, jeg kan. Jeg er ikke lige fremme... Why is people driving like this here? Jeg er ikke ekspert, jo. Jeg prøver bare at slippe væk, jo. Who are you, huh? Jamen, Rino Skogis taxaservice for helvede. Jeg har lige fået sat den dør der på igen. Why is everyone chasing you, eh? It's because I'm dealing with some people. Sometimes I drive with some shady types, you know. Okay. Jeg tror, vi mister ham. No, not yet.
Det kan du sgu da ikke. Han er der sgu da ikke. Har de politilkopt op? Ja, det gør det. Oh shit, det gør det heller. You need to go, my guy. Jamen, I lost the tail, but I need to lose order. No, they have the helicopter. Ja, hvad så nu? Er det godt, du er her, eller hvad? No, there's no driving in here. Nå, undskyld. Det er her. Jeg er sgu ikke lige vant til det her. Jeg tager en smart, okay? Ja. Kom, det her, det ikke lige. Kan du sætte dig GPS til et godt sted? Hvor kører I don't know. Det er dig, der getaway driver, bror. Det er dig, der kører til vi væk. Ja, jamen, jeg er sgu hostage for helvede, og taxichauffør. Jeg er sgu ikke getaway driver. Hands up. Ja, det kan jeg sgu ikke, hvis jeg kører, kammerat. Så kan du godt være, det går galt. Don't do that, Thank you. If you go straight and go left up here. Straight, altså left now, eller hvad? Left now. That's a little bit too late. Ja, det kan jeg godt mærke. Hvad så nu, eller hvad? Now, yeah. That's right, to be honest. Ej, det var det kraftigt, men jeg kan ikke forstå det engelsk for helvede. Jeg forstår ikke, om det er skide stressigt. Who is this guy? Okay, stop here. Jeg skyder dækket på mig. Let's see what this guy is. Hvad laver du? Okay. Hvad så nu? Er det okay det her, eller hvad? Bare kører det hudet, bror. Jamen, jeg har sgu ikke lige haft en vej, hud det er. Jeg har kun været ned en gang. Kan du lige sætte en GPS på det eller noget? Men jeg slap sgu da væk uden, og bilen er da helt fint stadigvæk. Ja, godt kørt. Ja, tak. I realized we took the wrong person, I guess. Hvorfor det? I didn't know, to be honest. No what? I drive like a guard, you can see me. He was forced to, don't worry, James. He was forced. Vi kom sgu da, når han snakkede telefonen af. Undskyld. Jeg ved det sgu ikke. To be honest, we didn't even get anything because there was a problem with the police. Huh? What? You didn't get anything? No. But can we call you later? We try again, huh? Yes, sure. You can. Bare sige noget. Det er fint nok. Wait. We got some payment for you. Wait. You have things eller hvad? Altså, jeg har allerede fået både 30.000 og kraftigt også. Radio. Ja, jeg venter sgu. Det er sgu lige vildt nok. Så har jeg prøvet sådan noget high speed chase også. Det er sgu cool. Det må jeg sige, Jack. Ja, altså, okay, I ikke fik nogen penge ud af det. Det var sgu ikke med vilje. Nej, we're gonna do that later, but some matter to us, yeah. Okay, og det var sgu sødt. I put something into you for in your car, ja. Yeah. You put something, okay, in car. Her er hvad du? Ja, yeah, try to. What the fuck? Hvad fanden er det der for noget? Ej, for helvede. Looks pretty. Yeah. Og det ser sgu ret dyrt ud, står der. Okay, det kan jeg se, det er. Oh, it's fine. Go into the car, I can put you a GPS where I can set it there. Ja, yeah, I can set it. Hvad med rockerne? Yeah. Tror du, de vil have det, eller hvad? Wait, maybe you try go to that, da. Okay, jeg siger bare, jeg fik et land. Jeg ved sgu ikke lige, hvad det var inde i bagagerummet, om de vil have det, eller hvornår de kan have det. Hvad koster sådan noget? Hvad skal jeg tage for det? I don't know. You need the price, to be honest. It's not that expensive. Oh, it's not. Det står det expensive for helvede til. Nå, okay. Yeah, but that's a little bit of a misunderstanding, I think. Ja, okay, det er fint. Jamen, I think one goes for 2,000, I think, yeah. 2,000, okay, 2,000. Ja, det er fint. Jamen, tak for at lifte det her, eller tak for... Tak for at hygge. Eller... Hej Relo, jeg henter lige en varevogn. Jamen det er så fint, mand. Jeg tror sgu ikke, jeg kan løfte lort der. Det er skitungt. Vi ses. Krop til mort, mand. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Jeg bliver ender med at køre rundt med lige pludselig, du. Du har nogle guldbarer. Ja, alt muligt godt ligger. Du får også actionfigur med. Og en actionfigur. Hvad skal du have for det der? Jamen det ved jeg kraft. Det er jo dig, der er kriminel. Jeg ved sgu ikke, hvad sådan noget koster. Eller du er selvfølgelig kriminel, men jeg ved sgu ikke en skier, hvad sådan noget er. Jeg ved jeg sgu heller ikke det. Jeg skal bare taxichauffør, ikke? Jeg ved sgu ikke, hvad sådan noget koster, du. Giv mig et pris, der er retfærdigt, ikke også? Så stoler jeg på dig. Prøv lige at høre, jeg ved ikke en skid om, hvad de der guldbarer er, men det finder jeg lige ud af. Ja, han sagde sådan noget 2.000 stykker, jeg ved sgu ikke, hvad fanden snakket om. Ej, men det finder jeg ud af, hvad de er, ikke? Og så får du selvfølgelig, for dem, ikke? Jo. Men jeg finder lige ud af det, for jeg ved ikke en kæft om, hvad de er. Jeg vil helst ikke give dig for lidt der. Jeg vil helst gerne give dig, hvad det er. Jeg stoler sgu da på dig. Jeg stoler da på dig. Få lidt ud af det begge to, ikke? Hvad hedder det? De der purple joints er ikke en skid værd. Altså, de er ingenting værd, eller hvad? Ja, jo. Man kan gå ned og sælge dem til 100 kroner, hvis du gider. Og bruge en masse timer på det. $100 stykket. Nå, jeg tror sgu, at han sagde, at det var 1.000 om det her gulden, jeg fik med. Det var 1.000 værd at stykke der. 1.000? Ja, 1.000 dollars. Ja, det er de ikke. Nå, for helvede, okay. Ja, det vil jeg ikke ski om. Det vil jeg ikke ski om. Jeg er ikke kriminel. Men det er de altså ikke. Så jeg vil jo gerne give dig... Jamen, jeg ved selvfølgelig ikke. Jeg også bare prøve at holde mit reelle arbejde, ikke? Men det skulle ikke sætte op, det her. Jeg vil gerne være sød ved dig, og så vil jeg gerne give dig... skulle gerne give dig 3.000 for dem. Ja, for Johnson vil jeg gerne give dig 3.000. Kun 3.000? Det får jeg jo nærmest bare en tur fra Sandy og ned til byen. Det skulle ikke sætte meget. Ja, men de er heller ikke mere værd der. Så har jeg også givet en rigtig god pris. Jeg kører dem normalt ind 50 kroner stykket. Tager du ikke røven på noget? Det er Purple Haze. Hvad med guldet der? Jamen, det finder jeg lige ud af, hvad koster. Okay. Så vender jeg lige tilbage. Kør ned og ordner den nu. 3.000? Det var sagde jeg ikke meget. Nå, men det er fint nok. Jeg tror, du har taget røven til. Så flyt dig, din kælling! Ja! Kan du hjælpe os? Hvad fanden har jeg haft gang i her? Jamen, der var sådan en idiot, som... Der var et dyr, der har kørt os ned. Et dyr, der har kørt jer ned? Dyr kan sgu da ikke køre biler. Hvorfor fanden har I ikke ringet efter ambulancen?
Ja, vi skal også. Jeg ringer til politiet, og jeg ringer efter 15 personer. Men de jeg har også ringet efter ejendomsmaleren, mand. Jeg har kraftedeme ringe efter alt og alle, men... Hvordan fanden kan I ikke det at have det så dårligt og grine så meget? Det forstår jeg kraftedeme ikke. Jeg kan lige prøve at ringe jo... til... hvad fanden skal jeg ringe til? Kan du ikke tage os med i taxaen? Jeg kan sgu da ikke have alle tre med i taxaen. Det kan du godt. Du tager den ene ind på bagsædet, og den anden ind på bagsædet. Og så bærer du den anden. Du kan også bare tage os alle sammen. Det er sgu da første gang, at jeg har båret så mange mennesker rundt. Jamen, det er workout. Vi tror på dig. Hvad gør jeg så med den nervekat her? Putter ham ind bag i, eller hvad? Ja, jeg får den bag i. Man fanden putter jeg ham herind? Han kan da sgu ikke blive puttet ind, kan det? Jo, det kan han sagtens. Det er en taxa. Jeg kunne fandme en taxa. Jeg kan sgu da ikke putte dig derind. Du skulle da for fedt til at komme ind i bilen, mand. Bare tage os alle sammen op på én gang, og så kører vi bare. Jeg løfter jer kraftigt med bare op, mand. Så er jeg i bilen. Arh, det er... det er sgu også lidt... for helvede, Rillo. Jamen, hvad helvede regner jeg med? For helvede. Kan du nu komme ud? Ja, jeg kan. Ved du hvad, det giver jeg ikke det her. Så er jeg der nu. Du er der endnu, det er godt. Kan du bare samle jeg er stærk nok, du. Men det er sgu mere, du ved. Jeg er sgu ikke lige det der med biler, det her. Det er sgu ikke lige det stærkt sige, du ved. Jeg er kun taxichauffør for helvede. Hvorfor fanden? Er du med? Du kan ikke under bilen. Er du under bilen eller inde i bilen? Nej, men jeg er i bilen. Jeg er i... Altså, det kan sgu godt være, jeg skal hjælpe til at pille ham derude i bagagerummet. Jeg kan sgu ikke lige... Han er fandme tung, mand. Ja, han er lidt fed. Han spiser lidt mange donuts her der. Nu er det lort også stadig åben. Han alt for mange nedere, mand. Lukker lige det også, så der er stadig ved at køre ham her. Det er fint. Sådan kan det gå jo. Hvorfor ligger I deroppe og brækker? Jeg griner så meget. Hvad fanden er det, der foregår? Det er fordi, jeg kan ikke finde noget at køre. Nå, for jeg kan sgu da ikke finde noget af det. Kan I ikke... Hvad er der en fanden i helvede for? Nu er jeg idioter ude herfra. Det ved jeg ikke. Jeg tager lige dig først. Ud. Ja, ja. Så ja, der er også to. Ja, to. Altså, ja, men jeg kan sgu ikke se det, mand. Hvad har jeg for år lige pludselig? Hallo, kammerat. Undskyld. Hallo. Kan du ikke hjælpe mig? Jeg har været vidne til et massemord. Der ligger en idiot om bag bagagerummet af min taxi. Vil du ikke lige smide ham ud engang? Jeg kan kraftigt ikke løfte ham. Jeg er ikke sgu ikke stærk nok. Jo, men selvfølgelig. Tak skal du have, mand. Det er fandme sødt af dig. Hvad er ellers græsset på serveren? Til synet er ikke høj nok. Kan du ikke lige stå lidt tættere på Flemming? Jeg kan ikke nå ham. Hvad med det her? Kan I nå at skrive ind nu, eller hvad? Ja, det ser umiddelbart ud som om, at det er det. Så finder I selv ud af det, ikke også? Det skal nok gå. Tror også bare lige væk. Tak skal du have. Undskyld, jeg lige går i vejen. Det er fordi, der er lige nogle idioter. Du ved, der er nogle mennesker, der kraftigt mentere sig, som om der ikke er nogen, du ved, virkelig fornemmelse i den by her. Ja, men jeg kender det godt. Jeg skal lige afleve dem derinde. Hvad er det min telefon, der ringer nu? Ja, det er Rillo Skogas. Jeg har fået penge, det i orden. Du kan bare smule ud. Det er godt. Tak skal du have. En god dag, ikke også? Ja, det er Rillo der. Hej, Ken. Hvad så? Nå, men ved du hvad, jeg har sgu lukket der i den der butik, der opkøber de der guldbarer, så jeg kan først give dig en pris en gang i aften. En gang i aften, der? Okay, det er fint nok. Altså, jeg regner med, at jeg stoler på dig, ikke? Jo, du kan roligt stole på mig, da du har givet mig 15 guldbarer, jo, ikke? Jo, 15 stykker, det, ja. Det tror jeg. Så jeg finder ud af, hvad det er, og så giver jeg en god share. Det koster jo lidt meget lidt at komme af med dem, du ved. Ja, det er rigtig præst, skal du også sige det, men det er jo så selv at betale ja, det, ja, det, ja, det, det er fint. Det er klubben der, det finder klubben ud af. Der. Det er så, godt. Jeg er tilbage til dig med lidt penge der, når det er. Det er kraftigt med bare en aftale, så tager jeg sgu lige en smøg på, ikke også?